Velholdte parker og udendørsområder, som er fri for ukrudt, er nemmere at holde rene og pæne, og det har en positiv afsmitning på folks trivsel. Tidligere har ukrudtsbekæmpelse været afhængig af kemikalier, som kan være skadelige for både mennesker og miljø. I Norge har nye forskrifter forbudt brug af kemikalier på steder, hvor børn leger. EU gjorde det ulovligt i 2009. I Danmark og Sverige er man gået endnu længere og har forbudt sprøjtning i byområder og langs vandløb. Norske Heatweed Technologies har udviklet maskiner til kemikaliefri og miljøvenlig varig fjernelse af ukrudt. Vores metoder benytter udelukkende varmt vand. Når det varme vand rammer planterne, sprækker cellerne, planten dør og roden visner. I løbet af kort tid vil ukrudtet tørre ud og blæse væk. NCC, som har ansvaret for vedligeholdelsesopgaverne langs vejene og i mange af Oslos parker, har i flere år anvendt Heatweed-metoden. I NCC er vi optaget af miljøet og de ansattes arbejdshverdag. Med Heatweed-maskiner får vi en miljøvenlig, effektiv løsning, som er skånsom for arbejderne. Heatweeds maskiner har meget høj kapacitet. Driftsomkostningerne per kvadratmeter er faktisk den laveste på det europæiske marked i dag. Derudover er metoden ergonomisk og skånsom for arbejderne. Jeg synes dette er en spændende og udfordrende løsning at jobbe med. Jeg føler på ingen måde, at det er belastende for krop eller muskulatur. Metoden er effektiv mod alle former for ukrudt og anden uønsket bevoksning som alger og mos. Den kan anvendes på alle typer underlag uden fare for brand eller skader. Metoden er effektiv på såvel kolde som varme sommerdage. Varmt vand overfører energi mellem 23 og 28 gange så effektivt som damp og varm luft. Lavt tryk, vanddråber i den korrekte størrelse og vand med en konstant temperatur på 98 grader har den største effekt på ukrudtet. Heatweeds metode er gennemtestet og ufarlig. I 2014 blev virksomheden udnævnt til årets ekoforetag i Sverige, takket være den miljøvenlige teknologi.